syg i forbindelse med graviditet. Den måde, jeg opdagede, at jeg var syg, det var sådan set, at jeg sådan, i det første år, at Daniel levede, der var jeg meget, meget træt og tabte mig utrolig meget. Og begyndte også at tabe mit hår og så i det hele taget meget, meget slidt ud. Og jeg synes, at livet var virkelig hårdt. Jeg skulle slæbe mig igennem alting. Til sidst så lå jeg på Rigshospitalets intensivafdeling og fik at vide, at jeg faktisk var ved at dø. At jeg havde meget lidt pumpefunktion tilbage. Normalt siger man, at et almindeligt hjertes pumpefunktion ligger på 60%, og jeg var helt nede på en 5-10 stykker. Og på det tidspunkt havde jeg også fået det mærkbart værre. De første 7-10 dage, jeg var indlagt, der gik det meget, meget stærkt ned ad bakken. Og jeg kunne faktisk lige pludselig slet ikke gå selv. Jeg kunne ikke løfte noget selv, og jeg lå i en seng med slanger over det hele. Ja. Og der får jeg så at vide, at mit hjerte ikke kan holde i særlig lang tid, og at en transplantation bliver nødt til at komme på tale. Ja, det er klart hårdest i starten. Det siger næsten sig selv. Selvfølgelig, de første par uger er virkelig hårde, fordi mens man er indlagt, det er hårdt at komme så efter sådan en stor operation, og så får man, som I har læst, jo rigtig meget medicin, når man bliver transplanteret, og især i starten, der får man så hatten passer, fordi at man skal sørge for, at immunforsvaret ligger meget lavt, fordi at ellers så går kroppen ind og reagerer på hjertet som et fremmedlegeme og vil afstøde hjertet. Ja. Så man får rigtig store mængder af de immunsænkende, og man får alt muligt andet, der modvirker infektioner, og jeg ved ikke hvad. Plus du får store mængder smertestillende på grund af åbningen i brystkassen. Ja. Så jeg synes, det var et helvede at komme igennem de første par uger. Jeg har det selv sådan, og jeg har også hørt fra mange andre transplanterede, at der går et års tid, før man sådan ligesom rigtig finder sig selv igen. Hvis I kan forestille jer, at når man er ude i sådan nogle grænsesituationer, så bliver livet bare mærkeligt, og man har svært ved at kende sig selv og sine reaktioner. Man er helt anderledes, end man var for kort tid siden, og så skal man ligesom til at finde sig selv og opfinde sig selv igen i et nyt liv og en ny situation. Ja. Og det gjorde sig også rigtig meget gældende for mig. Jeg kan helt klart mærke forskel, men det er sådan ikke så meget på grund af de daglige rutiner. Det er fordi, at der er bivirkninger forbundet med denne her medicin, som er til større eller mindre gene for de forskellige patienter. Og jeg tror, jeg ligger sådan nogenlunde midt i. Ja. Der er nogen, der har det sværere end mig, og der er nogen, der har det nemmere end mig. Men jeg har en række ting, fysiske bivirkninger i mit liv nu, som jeg ikke havde tidligere, som jeg ikke sige, det begrænser mig i et vist omfang, men det er irriterende. Jeg begyndte at lide meget af migræne, efter jeg blev transplanteret. Det har jeg aldrig haft før. Jeg har maveproblemer, ondt i maven tit og ofte på grund af medicinen, og så bliver jeg meget hurtig og træt. Jeg var jo gift med Daniels far, dengang vi blev skilt for 3 år siden. Så han var der selvfølgelig, og mine forældre og min søster, og så er jeg så heldig, at mange af mine gode veninder bor her i ejendommen, og de var rigtig gode til at hjælpe med de praktiske ting i starten. Min eksmand rejste meget dengang, så de første par år, der var jeg tit alene med Daniel, og han var lille, og der var det tit, at de praktiske ting, jeg var for udkørt til at sørge for aftensmad, så blev jeg bare inviteret ind til naboen og spise der, og de hjalp med at passe Daniel og sådan nogle ting. Generelt føler jeg mig meget heldig i forhold til mine pårørende og venner, der har trådt til. Lige pludselig så sad jeg der og vidste, at jeg faktisk havde levet halvdelen af mit liv, men jeg aldrig havde tænkt på, at jeg skulle dø. Og så sker der ligesom en eller anden proces, hvor man tager sit liv op til revisionen og tænker, hvad har jeg tid til her i livet? Hvis jeg kun skal leve 12-13 år, som jeg troede dengang, eller 14-16, det er ikke særlig meget i forhold til det, man sådan går og regner med. Man regner med en 80 stykker eller sådan noget. Det kommer ikke til at ske. Jeg sagde, inden vi gik i gang, at jeg selvfølgelig helst ville have været det her for uden. Men det med det lille men, er jeg faktisk rigtig glad for, at jeg er begyndt at leve mit liv anderledes.
Jeg tænker rigtig meget over, om jeg er glad der, hvor jeg er, og hvis jeg ikke er glad der, hvor jeg er, så skal jeg lave noget om. Fordi livet er for kort til at rende rundt og gå på kompromis. Tusind tak. Ja, mange tak.